Der er sådan noget fascinerende over en lille pige. Nå, så blev det fredag. Klokken den er 6:06. Jeg har stort set lige fået fri fra arbejde. Turen går endnu en gang til MJS ud til drengene. Jeg håber der sker lidt i dag. Nu er jeg der ret sent, så jeg håber at de er friske og oplagte, når jeg kommer. Lad os nu se, ikke? Så lad os komme afsted. Jeg har ikke prøvet de andre endnu. Jeg købte de her Kims der. Så må vi se, hvordan de virker. Giv mig bolden! Ja. Travlt optaget. Land med, hvem skal med til gårdvæsen? Nej, jeg troede bare, det var til dig. Nej, vi skal lige. Ja. Kom så, Anders. Det er ikke. Så smider jeg den pumpe, og så sætter jeg på det. Så er der pølse! Ro. Vil du være Molle er klar? Er der klar på? Jeg har ikke gået sprøjt for helvede. Hold da op, du ligner en der er sulten, Molle. Hej. Hallo. Hallo. Frederik. Hvad? Så er det Gunnar briller. Ja. Så er alene i campingvognen med dig. Det gør Anders. Nej. Det tror jeg heller ikke. Er det godt blad? Ja, præcis. Jeg kan godt lide hestepiger. Du kan godt lide hestepiger simpelthen? Især de animerede. Okay. Det er træt af. Så. Nej, jeg synes. Rigtig træt. Nu skal det ikke handle om dig. Fokuserer du på mig? Der var noget fascinerende om små piger. Okay. Der er noget fascinerende med en lille pige, der kan styre et så stort væs som en hest. Du sætter dig simpelthen lige til at sove på mig. Virkelig. Ej. Malle. Ej, hold det. Det er sjovt ikke. Godmorgen. Klokken er 10:15. Jeg holder på en pendlerparkeringsplads i Horsens. Og sidder faktisk lige nu bare og venter på, at der kommer 2 af mine kammerater. Hele dagen i går har faktisk, mens jeg har været ude ved Ringe, gået på at planlægge den her dag. Der sker det, at vi har 2 personer, Ditskid og Diggi, som skal med en tur til Galten. Og det ved de andre ikke noget om. Og de kender dem alle sammen godt derude, men der er ikke nogen af dem, der har mødt dem. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se deres ansigtsudtryk, når de kommer. Det skal nok blive sjovt. Vi skal have fundet på en eller anden form for prank eller et eller andet at køre på dem, når vi nu kommer derud. Men i hvert fald lige nu, vi sidder og venter på, at de kommer. Og så er det afsted mod Galten igen. Kom så, bye. What's up? Har du sovet godt? Det var godt. Hvad laver du? Hej Diggi, har du sovet godt? Nej. God optagelse i Imo. Du skal ikke... Du sluk det lort, du skal bare stå og filme. Læg dig mærke til noget.
Han kan ikke genkende mig. De skulle da digge. Er det dine? Ej, hvor er det sjovt. Hej, Brian. Jamen, bror, jeg er helt væk. Hej. Hvor er det godt? Jeg skal bare pikke. Hej. De andre, de sover stadig, så vi skal ind og vække dem. Jeg er helt væk. Nå, men... I går, så havde jeg garanteret spottet det. Jeg har gæster med. Godmorgen til Kona. Hej Vitten. Hej Vitten fyr. Hej Vitten. Ja, okay. Vi har bare glædet dig sådan til at komme, og jeg... Jamen, jeg har også rigtig meget glædet mig. Jeg har også glædet mig, Men ikke til at vide, hvem som er over. Molle, du skal stå op nu. Vi havde en aftale kl. 11. Den er 11:15. Er du Du skulle have været op og have morgenmad klar til mig. Jo, det forventede jeg. Det er rigtig meget, at du vidste aftale med dig selv. Det er 100 p. juledag, kan du ikke huske det? Har du noget kontrakt på det? Jeg har det på video. Vitten! Stå op nu! Du skal fucking Godt kastet, Vitten. Godt kastet, Vitten. Flot finger. Tommetoppen eller lange mand? Det var da Langemanden, jeg fik der. Jeg stiller til at stå i stedet for. Det er meget det er overhovedet ikke meget. Det er mega højt, jeg skal over højere. Det er simpelthen... Øj, hvor er I søde. Som en dressing i Hvis man går ind på YouTube og så / Christian Rastrup, så er der god musik. Det er der ikke, men der er film og sådan noget, så kan man være med på det, hvis man har lyst til det. Hvis det er helt rigtigt, så er der faktisk også linket til den Følg mig. ude i siden af min kanal. Der er der faktisk også linket til Christians kanal. Ja. Og hvis man godt kan lide nogen, der går fuldstændig ind for prostitution, så skal man prøve Gamerhus. Shots fired. IMH. Så er vi klar til at vlogge. Hej og velkommen til denne video. Vil I lige præsentere jer selv? Jeg er vloggermester 123. Jeg er Kallemand 812. Mit navn er Foto. Du kan bare kalde mig Jon. Det er lav underholdning. Det er lav underholdning. Det er Dortes kanal, det her. Du er der først. Vil du så sige hej til Dorte? Hej Dorte. Hej og velkommen. Hvad hedder du? Jeg hedder Niklas. Hvor gammel er du, Niklas? Jeg er 14. Hvor er du fra, Niklas? Harlev. Synes du, det er fedt med en af? Ja. Vi er gode vloggere. Gode vloggere i IMO. Ved du, hvem Foto er? Så er der et high five. Ved du hvad? Hej og velkommen, Laserdick. Hej. Jeg hedder sgu da Agent 00 Jon. Agent 00 hvad? Jon. Folum. Nej, Jon. Jon. Folum sidder derovre. Okay, ja, okay. Det her, det er Folum. Fucking. Det er en rigtig Folum. Sidder du bare for vildt og vlogger for mig lige nu? Jeg er en rigtig Julie-vlogger. Kan du sige hej til Dorte på 37? Hej. 37. Carsten. Hej 37. Karsten. Og så videre. Der sker simpelthen det lige nu, at mens vi har været ude at ryge, og de andre sidder der og givet pausekloven. Hvad sker der? Hvem er det, der hoster? Slow. Så har Slow simpelthen valgt at hoste Molle. Så Digi, han har siddet og lavet pausekloven for gennemsnitligt hvad? 600-800 mennesker. Så det kører for vildt lige nu. Ja. Men jeg tror, jeg har en, der gerne vil overtage streamen lidt.